Og vi tænkte, hvorfor ikke starte med ham, som alle regeringens folk ville synes var allermest irriterende at høre på. Hej Søren Pind. Goddag. Og velkommen til. Søren, tak. Nu får du, og du må sige lige præcis, hvad det passer dig. Tak. Man kan sige, det er på Annettes, det er på hendes samvittighed. Ja, er det nu? Ja, det er nu. Så siger jeg, værsgo, bak en gas. Kære Annette Vilhelmsen, tak fordi du gør op med mediernes mafia-metoder og ikke ligger under for hvad som helst. Ha' det godt og farvel. Tony? Ja? Der blev røg vi i et baghold, du. Simpelthen.